skal vi så have et eksperiment, hvor man kan tage kameraet ned i vand. Det prøver vi lige at se, om man kan. Hvis det ikke lykkes, så har jeg ikke kamera mere, så er det bare slut. Kan man få penge for det? Ja, det kan jeg, tror jeg godt, man kan. Jeg vil gerne have 4,5. Lidt meget op her. Hello. Okay, så er det færdigt nu. Det er sådan et kontorkamera eller hvad? Ja. Skidefint. De er lige gået konkurs. Tak. Kunne du holde den her måske? Skal jeg bare hælde ud? Nej, for jeg skal bruge det igen nemlig. Okay, jeg kan godt holde den. Du kan bare lige holde... Jeg har fat. Det er bare fordi, jeg tror, du skal have sådan her rundt om her, ligesom jeg har her. Yes. Okay. Se, så skal jeg nemlig have den her op. Så skal jeg nemlig have sådan en her tur. Fordi vandet skal nemlig ud herfra, fordi det er den digitale herinde. Okay. Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg tror